Goddag alle sammen, og velkommen til åbningen af en ny vej her i Esbjerg Havn. Mit navn er Jens Holmbo, og jeg er anlægsdirektør i Vejdirektoratet. Jeg er glad for at se så rigtig mange mennesker her i dag, og velkommen til jer alle sammen. Velkommen til transportminister Henrik Dam Kristensen, til borgmester i Esbjerg Johnny Søtrup og til bestyrelsesformand i Esbjerg Havn Flemming Enevoldsen. Den nye vej til Esbjerg Havn har været længe ønsket af Esbjerg Kommune og Esbjerg Havn. Og der er ingen tvivl om, som vi så ved præsentationen derinde, at nu har vi nået en ny milepæl i forhold til Esbjerg Kommune og ikke mindst med havnen. Det her, det er vigtigt for området. Et længe nært ønske, der her bliver indfriet. Der har været arbejdet utrætteligt, vil jeg godt sige. Kigger jeg over på havnedirektøren, der står lige her. Dels fra havnens side og fra byens side. I dag i særdeleshed en festdag, ikke mindst for Esbjerg Havn, men også for dansk infrastruktur, for regionen, for Esbjerg by. Som borgmesteren meget præcist udtrykte det, så åbner den nye havn en lang række muligheder